Hej alle sammen derude, der subscriber mig, eller hvis du er ny, så mit navn er Katarina, og jeg laver videoer her på Katastrofe TV, som er min kanal. Du må meget gerne tjekke det ud. Men jeg er så glad for, at der er så mange, der subscriber mig, og det betyder virkelig for mig. Meget for mig, fordi at jeg brænder jo for at lave de her videoer. Men jeg ved sgu godt, at lige her på tiden, så går det meget langsomt med at lave de her videoer. Og det er ikke fordi, at jeg ikke har lyst til at lave dem. Jeg har bare ikke sådan rigtig taget mig sammen til at lave dem, fordi der er andre ting, jeg laver. Så det jeg egentlig gerne vil sige, det er, at her på min kanal, så vil jeg selvfølgelig gerne gøre de samme ting, som jeg plejer at gøre, sådan lave komedievideoer og så videre. Måske også fortælle noget om mig selv en gang imellem. Men jeg brænder for at lave videoer, og jeg skal nok lave videoer. Og jeg for eksempel det sidste video, det er 2 uger siden nu, eller sådan noget. Og det er sgu bare fordi, at jeg ikke lige har taget mig sammen til at lave dem, så... Jeg startede med at lave videoer på Facebook, min profil. Bare sådan normalt min profil, hvor jeg delte mine videoer til mine venner og så videre. Og jeg synes, det var sådan her fedt, for jeg lånte min mors computer, hvor jeg så fik lov til at filme med det lille kamera på Mac'en. Og der begyndte jeg at filme sådan og lave challenges, bare med mine venner. Og så fandt jeg ud af, at fordi jeg blev ved med at lave videoer, så fik jeg lov til at låne et kamera og blev mere interesseret i at lave videoer, redigere dem og cut af. Og jeg synes, det var bare rigtig fedt. Og gøre andre mennesker glade og få dem til at grine og så videre. Og så begyndte jeg så at lave video på YouTube, hvor jeg tænkte, ej, det her, det skal ikke være challenge-videoer. Det her, det skal være sådan noget komedie-halløj. Og der begyndte jeg så at lave de her videoer. Og det er altså noget, jeg virkelig brænder for. Noget, jeg rigtig gerne vil lave. Og jeg skal nok blive ved med at lave videoer. Jeg skal bare lige få tiden til det, og sådan, fordi nu er skolen også startet og så videre. Det er så lidt tid sådan nu. Men ja, du ved, hvad jeg mener. Jeg håber, der kommer flere og flere ind og stopper mig og tænker, ej, hvor fedt, og det her, det skal vi se. Og jeg brænder virkelig for at dele mine videoer ud til jer mennesker. Som I kan se her, der er nogle af mine gamle videoer. Jeg har nok tænkt mig at uploade dem, eller sende et link hernede, eller sådan noget. Men lige her kan I for eksempel se, så en af den her video, den havde faktisk, det var sådan en challenge, jeg lavede med nogle pebernødder. Hvor jeg så lavede en statusopdatering først, hvor jeg spurgte, jeg kan ikke gætte, hvor mange pebernødder jeg kan få i munden, eller få ind i munden, og så proppede jeg dem så ind i munden. Der var så ingen, der vandt, og så det er, hvad jeg viser her. Men jeg har lavet mange shows, og der er faktisk en, som jeg har filmet med det samme kamera her, som, hvor jeg, det kan I se her nu, hvor jeg filmer som om, at jeg er Sebastian Klein, som I nok kender, som er ham her. Han er en af dem, jeg så meget, da jeg var lille, sådan, hvad hed det der? Afrikas øje, ja. Så jeg håber, I vil tjekke dem ud også, selvom de er rigtig gamle, og jeg ved ikke, om jeg får dem ind her. Det får I at se, om der er link i beskrivelsen eller noget, jeg finder ud af noget. Men jeg er sgu glad for at have jer. Subscribers, så I må have det godt, og det var alt for Kat her, og jeg skal nok få lavet videoer. I må have det godt. Hej! Det gør for mange mennesker, og så hver gang, når man ikke stopper den, så ser det bare dumt ud, når man har taget sin arm tilbage, eller hånd tilbage, ikke armen. De gør ikke sådan her, de gør sådan her. Lige meget. Hej! Wow, prøv lige at kigge til det her. Fuck, jeg får blå øjne. Fuck, det ser smukt ud, det her. Bare lige lave den her. Kender I det, når man får albuestød?